Det her er et resort i Danmark, som næsten ingen kender. Men hvor i landet er vi? Hvorfor har du aldrig hørt om det? Og er det virkelig åbent for alle? Det finder du ud af i den her video. Så for et par uger siden dukkede den her annonce op, og det undrede mig meget, at jeg aldrig havde hørt om det før. Og det er lidt en hund for et godt hotelophold, så begyndte jeg at undersøge det nærmere. Efter at have læst om faciliteterne, som blandt andet var flere balkoner end der er værelser, 6 bar, spa-område og meget mere, så blev jeg virkelig nysgerrig. Og jeg fandt blandt andet den her video fra Kasper Christensen. Helt nyt hotel, super fedt, pools og restauranter. Der er en udendørs pool, som jeg mener er 40 grader. Og så gav det god mening, at jeg ikke havde hørt om det før, fordi det er lige åbnet for nylig. Så jeg besluttede at booke et ophold sammen med min kæreste for at opleve det på egen hånd, lige indtil jeg så prisen og fik et lille chok. Men heldigvis var det ikke den rigtige pris. Det var kun fordi jeg kom til at trykke nytårsaften. Den endelige pris kommer tilbage til senere, fordi nu skulle vi afsted. Wow. Nå. Imens jeg er på vej ind på hotellet, så vil jeg lige indskyde, at det er altså lidt akavet at filme sig selv til YouTube på den her måde. Men forhåbentlig er det underholdende for dig, og samtidig så bliver jeg bedre til at filme og producere, så nu har jeg altså bare valgt at gøre det. Yes, så har vi fået nøglerne til værelset, så lad os lige prøve at se på det. Noget af det, der er ret fedt, det er, at man faktisk kan gå direkte fra hotelværelset, fra balkongen og så op til spa-området. Så det kan jeg lige gøre hurtigt her, imens jeg spoler frem. Nå, lad os lige gå ud og udforske hotellet, fordi det har jeg faktisk slet ikke gjort endnu. Og så kan jeg også komme ind på, hvad det faktisk koster at bo her for en nat. Jeg kan lige starte med at vise den her flotte video fra hotellets hjemmeside, hvor du får et lidt bedre overblik over hotellets størrelse. For den her ene overnatning, ja, der endte vi med at give 4.180, og det var både for hotelværelset, morgenmad og spa, og så valgte vi lige at opgradere, så vi også fik noget havudsigt. Så står jeg lige inde i gårdhaven nu, hvor man lige kan få et lidt bedre overblik. Og herinde bag mig, der er restauranten. Og hvis jeg lige drejer mig lidt mere, så deroppe, der er spa-området. Jeg vil faktisk virkelig gerne derop i det, der hedder Birdcage. Jeg ved ikke engang lige helt, hvad det er, men lige nu der er det af en eller anden grund låst. Der var lige et trin. Shit. Ja, lige nu der er det en eller anden grund lige låst, så det må jeg lige se. Jeg tror, det er sådan en late night bar. Her er altså endnu et rum, jeg lige faldt over, og det er bare det, der er mega fedt, at der er så mange af de her små, sådan hyggelige kroge rundt om på hotellet. Så er det altså lige heroppe, at spa-delen er, så lad os lige prøve at gå derop. Mega lækker 40 graders udendørspool, og derinde, der er faktisk en pool mere, og så er der saunaen herovre. Så har jeg fået at vide, at der er en pool mere et eller andet sted. Jeg kan bare ikke lige finde den lige nu, så det skal jeg lige have spurgt noget personale om. Så fandt jeg endelig den sidste pool, der var. Den er gemt helt væk i den ene ende af hotellet. Og en anden ting, jeg lige vil nævne, det er, at nu har jeg gået rundt på hotellet, og du har måske lagt mærke til, at der ikke er så mange gæster her. Og det er altså ikke fordi, der er noget galt med hotellet. Det er fordi, at de her spa-områder og poolområder, det er først lukker klokken 1 i nat. Så jeg optager bare det her ret sent på aftenen, hvor at alle de ligesom er gået i seng, eller så sidder de nede i restauranten eller i barerne lige nu. Okay, så hvor er vi, og hvad hedder hotellet? Hotellet det hedder Rocks Resort, og det ligger 27 minutter syd for København. Og ja, det er som sagt lige åbnet, så der er ikke så mange, der kender til det. Lige nu er det faktisk mest udlandske gæster, der er her. Men det er selvfølgelig også åbent for alle andre i Danmark. Så er det her det fedeste resort i Danmark, og får det de 5 stjerner? Det må du selv afgøre. Det er ikke op til mig. Men det er jo i hvert fald super rart lige at komme væk hjemmefra og bare lige bade i luksus. Forresten, det lykkedes mig at komme ind i det, de kalder Birdcage, så du får lige nogle billeder derinde fra her. Wow, det er hyggeligt. Det ligner et Birdcage, åbenbart. Hvis du kunne lide den her video, så tag et kig på den næste her, og ellers vil jeg bare sige tak, fordi du så med.